Niklas Carlsen, tillykke med sejren, og ikke mindst tillykke med jubilæet. Hvordan oplever du den her kamp? Jeg synes, at det er måske en kamp, hvor der bliver ikke givet så meget. Der bliver måske ikke skabt de helt store chancer. Og så synes jeg, at vi får spillet en rigtig god, stabil, defensiv kamp, som jeg synes var det vigtigste oven på det sidste nederlag. Og vi er tålmodige, og så slår vi til på et par gange på nogle fejl, de laver. Så jeg synes overordnet set, så var det et godt step i den rigtige retning. Var det en aftalende taktik, at I kørte sådan defensiven for ligesom at komme ovenpå den her sådan slemme ørefine i Rungsted? Nej, det var det egentlig ikke overhovedet faktisk, men jeg tror bare, at vi alle sammen ligesom efter den kamp tænkte, at det skal ikke, i hvert fald ikke ske igen. Så jeg synes, at vi steppede rigtig meget op, specielt defensivt, så det var rigtig, rigtig rart. Det lignede også en rigtig arbejdssejr, og der gik rigtig lang tid, før der overhovedet kom en mål. Nej, men det er som jeg siger, der er lidt, der bliver ikke skabt det helt store, det er lidt stillstand. Og jeg synes, at der har vi måske haft tendens til at åbne os for meget i de der, og måske satse for meget, men jeg synes, at vi har nogenlunde tålmodighed i dag og venter på, at vi får chancerne, og så får vi scoret og holder dem for at score, så vinder man jo ishockeykampe. Ja, for det er jo dig, der ligger den første scoring. Ja, men altså, vi kommer ud til perioden og skal dræbe et 2 minutters undertal stort set, og sidder og snakker om, inden at det ikke er godt nok, at vi giver dem chancen, så vi bliver nødt til at trække en udvisning så kort inden perioden, men at vi skal dræbe den og komme ud, og så må vi køre derfra, og så sker der en personlig fejl, og så ryger jeg afsted, så går den ind. Selv da vi kommer foran 1-0, så bliver vi måske presset lidt for meget tilbage. Vi stiller måske lidt for meget tilbage, synes jeg. Men stadig synes jeg, vi spiller stabilt, uden at give dem det helt store. Og så da vi får 2-0 mål, så føler jeg, at det punkterer det lidt, og der har jeg en rigtig god følelse derfra. Hvad skal der ske herfra? Næste kamp, der bliver en sønderjyske kamp. Er Røde Marty Bulls tilbage på sporet nu? Nå, men det var klart, efter 2 nederlag i streg her, tror jeg det er, så var det jo yderst vigtigt at vinde i dag. Sidst vi spillede på hjemmebane, var det omvendt, der tabte vi 0-3. Så jo, det var rigtig, rigtig vigtigt. Nu har vi en uge til næste kamp, så vi har en uge, hvor vi kan træne forhåbentlig blive endnu stærkere i de forskellige situationer, som vi skal ud og træne i. I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth and it's Maui. I check this bitch like I'm Mari. Sorry bitch, I don't say sorry. Look at my cup, it got dope. I been a rover like...